Velkommen til Mental Vinders Podcast. Mit navn er Bjarne Nielsen. Jeg er NLP Master Coach, og jeg brænder for at hjælpe mennesker med at udvikle sig og få det bedste liv. For det fortjener du. Ja, det er nemlig dig, jeg snakker til. Jeg er din vært på podcasten, og ja, skal vi ikke bare komme i gang? Tak til denne episodes samarbejdspartner, Yonex, Yonex Scandinavia. Yonex er min foretrukne leverandør af sportsudstyr til Ketchersport. Besøg Yonex Scandinavia på Instagram eller Facebook. Her får du historier om verdensklasseatleterne og nye produkter, som kan hjælpe dig til at få endnu bedre præstationer. Tak for, at du lytter med. Jeg er ikke hjemme i Mental Vinderstudiet i dag. Jeg er nemlig taget på besøg. Jeg er taget på besøg hos et rigtig godt menneske, vil jeg sige. En kærlig familiefar. En rigtig dygtig leder, direktør. Han har været direktør i over 30 år. Nogle ord eller nogle værdier, som er vigtige for ham, jamen det er ordentlighed. Det er ansvarlighed. Han er empatisk. Det er vigtigt, at vi skal have det sjovt, når vi går på arbejde. Firmaet, hvor jeg er, hedder PM Montage Teknik. Det kunne også hedde Viking Markiser, som ligger lige ved siden af, eller Metmar. Og min gæst i dag er Martin Mortensen. Tak. Velkommen til, Martin. Tak for det. Det er fedt, du har sagt ja til at inspirere lytterne omkring det her med at være der, hvor du er i livet nu, men også omkring at være leder og samtidig have et mentalt vinder mindset. Og nu hele dit liv går ikke kun op i arbejde, fordi sporten har jo fyldt meget af dit liv, og vi har jo mødt hinanden igennem badminton. Det har vi, ja. Mm. Så der, hvor du er lige nu, hvad er du så egentlig optaget af i dagligdagen? Jamen, jeg er optaget af at have en god virksomhed, kan man sige. Det er jo det, man møder ind til hver morgen, kan man sige. Men så optager vi barnebarn. Ja. Og jeg mødte dig nemlig for en uge siden, vi ikke snakket sammen i lang tid, så lyste det bare ud det der. Jeg er blevet farfar. Ja, og så græd jeg næsten, ikke? Ja. Og min søn siger, at jeg er skide irriterende, fordi jeg gerne vil se det barn hele tiden. Ikke? Så siger han, far, der er andre end dig. Ja. Så, ja. Mm. Så det fylder. Ja, for helvede. Ja. Men jeg får ikke lov, fordi jeg har jo også allerede lige her i morgen spurgt, om vi kunne tage zoologisk have, fordi det blev gode varmegrader, men der er selv far, rolig nu. Vi skal nok, så ja, det er fint. Det er ikke din tur endnu. Det er fantastisk. Ja. Så jeg er skide irriterende lige nu. Ja. Men det er fantastisk. På den fede måde. Ja, det må man sige. Det er ligesom at veste på sit eget, ikke? Ja. Ja, det er fedt. Og sådan lige for, at dem, der ikke kender dig, så siger man, rent geografisk, så er vi i... Stenløse, Sjælland. Ja. Ja. Og, men hvor er du egentlig opvokset hen? Fordi du er ikke stenløse dreng, hvis man kan sige det. Jeg er Nørrebro-dreng. Nørrebro-dreng. Jeg er vokset op lige ved siden af Møllerparken. Mm. Og gået på noget, der hedder Rømandsgade Skole. Ja. Havde en dejlig barndom med mine forældre og min søster. Og havde en tryg barndom, kan man sige. Ja. Dejlige forældre. Min far var jo en far. Ingen andre fædre var nede i gården, hvor jeg boede. Mm. Var kærlig og var nede og skrue på vores cykler, så vi kunne lyde som Ole Olsen og alt muligt andet. Ja. Og havde sådan et hobbyrum, hvor han også var med nede. Så meget, meget aktiv far i forhold til andre fædre. Ja. Min far var jo far, som han er i dag. Mm. Og min mor gik jo hjemme og sørgede for, at alle tingene fungerede. Så jeg havde en rigtig god barndom. Det, man kan sige, måske de ydre omstændigheder var ret hårde, kan man sige. Det var jo et hårdt sted at gå i skole, ikke? Hvor man måske slog lidt for meget på tæven og sådan ting. Så man kan sige, at det ydre ting var hårdt, men kernefamilien var fantastisk at være i. Og nede i gården, hvor jeg boede, var jo også hård, kan man sige, i forhold til, at man skulle ikke vise så meget svaghed sådan nogle steder. Ikke? Mm. Men min familie har altid været sindssygt fantastisk og kærlig. Og som sagt, min far, han var nok en far, man var i dag i forhold til mange af de andre, nogle drak jo, og nogle havde måske en svær barndom, ikke? Det har jeg aldrig haft. Nej. Så det er jo der, hvor jeg har fået de ting, jeg nu er vokset op med, kan man sige. Ikke? Jo, og det er i hvert fald den, når jeg kigger på sidelinjen på jeres familieliv, ikke at jeg kender så meget, men alligevel kender en del af sin, så er det i hvert fald, at du er der for dine børn, og for din kone, og familien. Ja. Og du har to drenge, og et barnebarn. Og det er også det, der er vigtigt, kan man sige, synes jeg. Også nu med
De fedeste stunder, jeg har haft, det var, når jeg har været til badminton eller alt muligt andet med mine drenge. Mm. De der ture, når folk sagde, at jeg skulle til Lillerød hver dag og hente mine børn, og folk tænkte, hold kæft, mand. Ja. For mig har det aldrig været noget. Jeg har elsket, eller jeg har været meget i Jylland med mine børn. De har været ret højt, altså de har været gode til badminton og spillet på eliteplan. Men det der med at skulle køre et eller andet sted hen i weekenden med dem, jeg synes, det var fantastisk, at de snakkede, man fik med dem. Så for nogen sagde et eller andet om mine børn, måske at de var på vej ud på en forkert side eller andet, med et eller andet, det, sige, det vidste jeg bare, det ville aldrig nogensinde ske, fordi de snakke, vi nu havde, der tænkte jeg, det var simpelthen unikt, det der, og jeg ville simpelthen ikke give det væk for noget. Nej. Det var fantastisk. Ja. Og nyt det simpelthen. Det er så godt. Men jeg vil sige, den dag Mikkel fik kørekort, den store, der havde jeg en krise, ikke? Fordi den onsdag, han fik kørekort og tog min bil samme dag og tog lillebror med, der var der ikke brug for mig mere. Der havde jeg altså en krise. Ja. For der tog han jo lillebror med hver gang og kørte ham hjem hver gang. Ikke? Ja. Så de der daglige rutiner, hvor man måske brugte timer, som man nød i en halv og hente og bringe, alt muligt, da det blev taget fra mig, det var altså underligt. Fordi det var ikke noget, jeg var forberedt på. Så, men det var fantastisk. Ja. Ja. Hvis vi nu, fordi i den her samtale, vi skal have, så kigger vi jo lidt bagud, som vi har gjort nu og i nuet og kigger lidt frem. Så nu sådan prøver at hæve os lidt op i helikopterperspektivet og sige, hvad er det så for nogle resultater eller oplevelser, du ser tilbage på med stolthed, som du har opnået i dit liv indtil nu? Ja, det kan jeg ikke svare dig på. Nej, jo, det er godt. Børn, det er jo nemt at sige det, ikke? Mm-hmm. Men jeg ved det faktisk ikke. Altså, hvis du tager hver firmaet, så kan jeg ikke svare dig rigtigt på det, fordi vi har jo også med firmaet været ude i nogle sindssyge kriser, og hvor jeg havde stillet penge i sikkerhed og alt muligt andet. Så jeg har jo virkelig haft nogle kriser i en virksomhed, og det er jo klart, når man overlever dem, så er det selvfølgelig fedt. Men det er svært sådan rigtigt at pinpointe de forskellige ting, fordi ja, så har man gjort nogle ting, men det er jo ikke rigtig noget, jeg sådan har siddet og kigget så meget på bagefter. Nej. Men, og det er også, jeg siger nogle gange, min branche er jo sjov, fordi vi får ikke sat os ned og sige, hold kæft, hvad har vi haft det godt og godt år. Fordi 31-12, så er der nye regnskabsår. Så nogle gange det der med også at sidde nu, nogle gange at nyde de ting. Og altså, der er jo ingen tvivl om, hvis du tager nogle selskaber, jeg har i dag, det er jo sindssygt resultater, vi har lavet. Ja. Men det er jo sjældent, at man sidder der og klapper sig selv på skuldrene. Ikke? Som leder. Mm. Hvis jeg kommer med en stor order, så venter folk måske, at man kommer ind, fordi man er leder. Ikke? Ja. Det er jo sjældent, at man kommer og siger, okay, for det er godt gået, chef-agtigt eller andet. Ja. Men det er jo måske nogle gange chefens lod, en gang imellem, kunne man tænke sig. Ikke? Mm. Men nogle gange, altså, jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal sige, fordi ja, jeg har været sindssygt privilegeret, også i forhold til de to børn, der aldrig nogensinde har været ude i noget, og de har altid været andens bedste kammerat og sådan nogle ting. Så mange ting har været nemt for mig, kan man sige, ikke? Med nogle ting. Ja. Firmaet har ikke været nemt, men på drengenes, og den måde, vi har været enige om, at de skulle have en opvækst og sådan ting, har været ret nemt, ikke? Ja. Det har kørt meget sådan smooth. Ja. Ja. Og det er jo fantastisk, og det er også noget af det, du giver videre, også i hvert fald rent, man kan sige, menneskeligt, at være opmærksom på, at dem, som ikke har det så godt, som du og din familie har det, at du hjælper. Og det gør du i hvert fald i din virksomhed. Ja. Jeg var til en nytårskur i Egedal Kommune og sad ved siden af dig og din virksomhed. Og du var blevet indstillet nemlig til at være en af kandidaterne til Egedal Erhvervspris. Ja. Og ikke fordi, for jeg ved, du kan ikke lide at sidde og være selvfed, men kan du fortælle lidt omkring, hvad var det, der var grunden til det? Jamen, altså, jeg tror, at det er jo fordi, at for det første, så også for år tilbage, jeg har også haft en døvstum tyrker, som jeg gerne vil hjælpe på vej og sådan ting, og få ham ind, og så, han var jo svedet i forvejen. Vi fandt bare ud af, at det var lidt for svært i forhold til at kommunikere og sådan ting, men så har vi fået Libind, der er fra Ukraine af, for eksempel, ikke? Ja. Der har en lang, sindssyg historie i forhold til at komme til Danmark med hans kone, tager tilbage igen for at hente sin hund, og går igennem Hvide Rusland ind i Polen og bliver samlet op, og alle de der episoder, der nu har været med ham, ham har vi jo simpelthen taget ind med hud og hår her i virksomheden. Mm. Så, og lige på boet ude i Ølstykke, og så har vi jo hjulpet ham med tøj og alle mulige andre ting og sager, for at få ham integreret. Ja. Plus at vi også tit har konen med, når vi har nogle arrangementer, for ligesom at få ham integreret. Ikke? Mm. Og Anders, vi har haft meget med autister at gøre også. Vi har en fabrik ude i Bagsvær, eller i Herlev nu, som også laver en ting for os, som er autister. Vi kommer ud og besøger en gang imellem. Ja. Og så har vi en, der Anders her, der kommer her 3 gange om ugen, som også er autist, som vi også prøver at få integreret. Det er noget, man tænker som en autist som Anders, kan man sige. Han har jo haft lidt, han er en meget stille type. Mm. Så vi stiller roligt, får ham ind i frokoststuen, og får ham involveret der på sociale kompetencer. Ikke? Ja. Det synes jeg er fedt. Ja.
Så hele tiden prøver jeg at involvere os med LIP, kan man sige, ukrainerne. Mm. Vi skal op og træne, vi skal lave nogle ting sammen, vi spiller paddle. Så siger jeg, du skal have din kone med, tage dine børn med, nu kunne børnene så ikke. Men så vi spillede paddle i fredags, og så var hans kone med ud også, og fik nogle håndmad og havde det skide hyggeligt, ikke? Et par timer. Så det er ligesom at få dem ind i virksomheden på en eller anden måde. Ikke? Ja. Kan du ikke løfte lidt for PM Montage? Ja. Hvad er det egentlig, I laver? PM Montage er et firma, der handler med byggebranchen med skruer og bolte, og handler med betonfabrikker. Mange af dem ligger i Jylland. Mm. Med ting, man støber ind i betonen, så man kan løfte betonelementerne og sætte dem fast og sådan ting. Ja. Og så har vi også et smedefirma, der har ansat 20 medarbejdere derovre og 2 værkfører, som også laver beslag og alt muligt andet til byggebranchen. Så vi faktisk har en... I forhold til entreprenørerne er vi ret stærke, fordi at selvfølgelig er en smed, vi kan konkurrere med, men han har ikke bolde og skruer, som vi har. Og der er også nogen, der har skruer og bolde, de har ikke smedefirma. Mm. Så vi er sindssygt unikke på vores produktprogram. Så vi er ret stærke. At folk ringer til mig her, så har jeg jo mange veje, jeg importerer fra Fjernøst og alle mulige steder. Så vi er ret skarpe på indkøbspriser og på de forskellige ting. Så entreprenøren ringer et sted hen, og det er måske til mig, så kan han få hele programmet. Aha, smart. Og det er ikke alle, der har det i deres sortiment. Nej. Og jeg var jo lige ude i produktionshallen og også kunne se, at så jeg lige pludselig en cykel. Ja. Ja. Så lavede vi en handicapcykel til Connie Hansen. Ja. By Connie Hansen. Ja. Ja. Mm. Ja. Så det kan I også producere, så både stort og småt. Ja, det kan jeg ikke tage æren for. Det er Christian, der står for det. Min værkfører havde også et samarbejde med hende for år tilbage. Mm. Så Christian og Connie har udviklet de der cykler. Altså Connie har udviklet dem, men vi har så lavet dem, som min værkfører Christian har stået for. Ja. Så vi siger ikke nej til noget, og det er også alle mulige sjove ting. Også da vi havde FN-byen derinde, ikke? Det var også i forhold til terrorsikring og alt muligt, så var vi også derinde og lave alle mulige forskellige ting og sager. Ja. Så vi laver også noget til Sverige og andre lande. Ikke? Så, så man kan sige, vi tager forskellige ting ind, og så ser om vi, hvordan det kommer at vare. Ikke? Fordi, men vi siger ikke nej til noget. Nej. Vi siger altid ja for det meste, ikke? Og prøver det af. Og det er jo også sådan en jeg sidder også over for en mand, som jeg tænker, han tænker muligheder. Og opmærksom på at hjælpe andre mennesker, men også andre virksomheder, som har det svært. Fordi ved siden af den her bygning, hvor vi sidder i, så har du jo også noget, der hedder Viking Markiser. Ja. Hvad er nu det for noget? Jeg kan næsten regne ud, hvad det betyder for navnet, men... Jamen, det var fordi for mange år tilbage, så den gamle ejer havde også økonomiske problemer. Og så endte det med, at jeg købte mig ind i virksomheden. Mm. Og så... det gik ikke så godt, og så den gamle ejer, vi løb tør for penge, kan man sige, og så har den gamle ejer ikke flere penge, og så smed de sidste i, og så købte jeg ham ud. Og så har 2 af mine kammerater så været med til at drive det videre nu, så vi er 3 ejere i dag. Ikke? Ja. Så Martin Lundgaard er direktør, og Peter Strejby er medejer, og hjælper også til med salg og har styr på personale og sådan ting. Ikke? Ja. Så det er du også engageret i. Ja. Fantastisk. Ja. Mm. Så det her med at være... direktør og investor, og nu prøver vi at dreje det lidt over det her med, hvad kendetegner en, fordi jeg vil jo sige, at du har succes, og nu er der mange kunder over i Jysk, og det der ord succes, det er ikke noget, vi spiller med, jo længere væk vi kommer fra København, så det går da ikke så ringe endda. og nu sidder vi så her 30 km fra København, og kan måske godt snakke omkring det her med at have succes. Men hvad er det, der kendetegner dit lederskab i forhold til at være en mental vinder, eller være en empatisk leder, hvad jeg også tænker, du er. Så hvis du skulle sætte sådan et ord på, jamen en af grundene til, at du er kommet så langt, som du er, hvad er det, du gør? Jeg tror, at det, der kendetegner mig, det er jo, at når jeg kigger på det enkelte menneske, eller tager nogle beslutninger, så går jeg altid og måler på mig selv, og så tænker jeg, hvis den her beslutning gik ud over mig, så jeg vender altid rundt på mig selv, så uanset hvad for en ting, jeg gør i livet, så kigger jeg på mig selv, og så siger okay, hvis det var mig, der gik ud over, eller mig, der fik lavet det tiltag, eller hvad det nu kunne være, hvis jeg selv ville blive irriteret over, så ville jeg aldrig gøre det ved andre. Ja. Så det der med at behandle andre, altid være opført ordentligt over for andre mennesker, og de ting og sager, som jeg nu går op i. Men det er meget det der med, det er, at jeg har nogle gange nogle mennesker inde, hvor jeg tænker, hold da op. Men så tager jeg mig selv i og siger, okay, nu kommer ham her ind med den her, jeg synes, det er fuldstændig sindssygt, det han siger, eller en vanvittig idé. Mm. Jeg er nødt til at tage mit hoved over på hans hoved, og finde ud af, hvorfor er det, manden siger de ting, som han gør. Så jeg prøver at sætte mig ind i det enkelte menneske, og så kan jeg ikke enig mere, men jeg prøver i det mindste i hvert fald at agere ud fra det. Jeg siger, okay, så er der i hvert fald prøvet at forstå, hvad det er, han siger. Ja. Så jeg tager ikke nogen beslutninger heller ikke, som ikke er klidet med de andre her i huset. Nej.
Det er ikke sådan, jeg tager en beslutning selv. Skal vi nu til højre eller venstre, så kalder nogle af de medarbejdere ind og siger, hvad synes I om ideen? Mm. Så er det, vi har skudt ned, og så agerer vi på den med det samme. Ja. Så vi skal ikke op og spørge nogen. Vi kan bare gå til højre, hvis vi gerne vil gå til højre. Ikke? Ja. Men det bliver ikke gjort. Altså, det samme er det også. Nu har jeg altid nogle forskellige ting i hovedet, jeg gerne vil. Mm. Jeg tager altid mine drenge med ind over, også for eksempel i mine beslutninger. Ja. Så skal vi investere i noget, så kalder jeg mine børn sammen, fordi alt det her, jeg gør, det har jo et større perspektiv for mig. Det er jo, at mine børn skal have et godt liv. Mm. Og måske børnebørn og alt muligt andet. Ikke? Så ja. Jeg tager ikke en beslutning uden, at ikke min familie er med ind over, for eksempel. Mm. Så jeg tager altid mine børn med ind, der er med af virksomheden også. Ikke? Ja. Så det var en god måde at sige, hvad en mental vinder er på. Der er jo nogle mennesker, som nyder at læse mange bøger, og jeg kommer til at tænke på, med det du siger, ledelseseksperten Stephen Covey, som har skrevet en bog, der hedder 7 gode vaner. Og en af hans vaner i hvert fald, det er det her med at søge først at forstå, og så blive forstået. Det kommer jeg til at tænke på med det, du siger, det her med, at du lytter først, og så måske er du ikke enig, og du venter lidt med at træffe beslutninger. Så det er jo en rigtig god egenskab. Mm. Og så er jeg også måske... Jeg har jo en regel, da jeg kommer til at sidde med alt det her alene, der har jeg en regel med mig selv, at jeg går ikke hjem, uden det er løst. Ja. Fordi jeg er ikke særlig stærk generelt, og hvis der er nogle ting, der kommer på, så går det i maven på mig og sådan ting. Så hvis jeg har en eller anden disput med en medarbejder, så bliver han kaldt inden fyreaften, så vi får den løst, inden jeg går hjem. Ja. Jeg går ikke hjem med noget hen over natten, det gør jeg ikke. Nej. Så hvis jeg har et eller andet, så bliver folk kaldt ind, og så tager vi den. Ja. Fordi det kommer ikke noget godt. Nej. Der var allerede her et godt råd til den leder, der lytter med. Hvis du har svært ved at sove om natten eller noget, der fylder, få løst det, inden I går hjem. Det er jeg nødt til i hvert fald. Mm-hmm. Ja. Hvis du sådan, fordi sport, det fylder jo rigtig meget ja. I dit liv, Martin. Ja, det gør det. Og vi snakkede om, inden vi gik i gang her, jamen der er jo lidt forskel på, måske, hvordan jeg tænker, når jeg er sportspersonen Martin, og sådan er direktøren Martin. Ja. Kan vi ikke lige hoppe over i sportsverdenen og sige, hvordan, hvis du, nu har du dyrket rigtig meget individuel sport, golf og badminton og sådan noget. Ja. Hvordan, inden du går på banen, ser du sig selv som favoritten eller som den undertippet? Nej, jeg ser mig ikke som undertippet. Nej. Nej, det gør jeg sgu ikke. Så men jeg bliver altid klogere. Ja. Men nej, det gør jeg ikke. Jeg stiller ikke op i noget, uden jeg ikke tror, jeg kan vinde. Mm. Så det er uanset, hvem jeg møder inden for hvad. Ja. Jeg havde jo... En mand, der spændte op i Lillehovedet af mange år, og du kender dem, vi spillede sammen deroppe, og så er altid den ene, Tor Mærup, der, han blev altid ved med, hvis du var bagud for eksempel 19-12, og vi spillede 21, det kender du altid. Og til det, vi laver lige en break her, til dem, der ikke ved det, så er vi altså i badmintonverdenen. Ja, i badmintonverdenen. Fordi det er indforstået, fordi Martin er lidt spændt. Ja. Bare fortsæt, undskyld. Og så siger Torben, nå, nu tror jeg, vi har tabt. Så bliver jeg skidesur på ham. Altså, for mig var det uforstående at sige, at vi har tabt, fordi vi stod 19-12. Ja. Så jeg blev sindssygt sur på ham nogle gange, for han gav hurtigt, så gav han jo op jo. Ja. Så jeg er jo sådan et, at jeg har smadret rigtig mange ketcher i mit liv og sådan okay. ting, og golfsæt og alt muligt andet, ikke? Fordi jeg simpelthen jeg er blevet bedre, men jeg har været en sindssygt dårlig taber. Ja. Min far jo lavede mig, da jeg var barn, var min far nødt til at lade mig vinde i forskellige ting, fordi så ødelagde jeg jo tingene jo. Okay. Jeg blev også kaldt op på skolen, fordi jeg skulle have noget, min dansklærer mente jo, at jeg skulle have noget hjælp på et tidspunkt. Skulle hjælp? Okay. Ja. Så jeg har... Jeg har nogle ketcher på mit CV. Ja. Hvordan, hvis du nu skulle sætte ord på, hvad der kendetegner mentale vinder i sportens verden? Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, jeg kan jo nogle gange være... Jeg ved, det er svært. Men for mit eget vedkommende, det er jo bare nogle gange, at for eksempel også i presset situationer og sådan ting, at man kan tænke klart selvfølgelig med. Men nogle gange så tænker jeg i hvert fald også, for mig, at hvis det er lige idræt, hvis det ikke er for hyggen og alt muligt andet, så er det jo bare det, at jeg kunne ikke finde på at stille op, og så tror jeg kunne tabe. Og det ligger bare alt for langt fra mig. Mm. Altså, fordi jeg ved jo godt, når jeg kører i min bil og skal møde mine børn i paddeltennis, så ved jeg jo godt, at chancen der er ikke ret stor før. Den er faktisk lige 0. Ja. Men når jeg kører derfra, så ved jeg, at jeg er helt 100 på, at jeg kan vinde den kamp. Ja. Når så kører jeg hjem igen, 2 timer senere, og er helt ødelagt, så er jeg jo blevet klogere. Men når jeg kører derud, uanset om jeg har tabt 99 gange, så har jeg kørt nummer 100 gange, så tror jeg slet ikke på, at jeg kan vinde. Ja. Jeg har ikke tanken, at jeg kan tabe, når jeg kører derud. Nej. Og der er nogle folk, der synes, at jeg er mærkelig, men den tanke tænker jeg jo ikke. Ja. Så den er der. Hvordan bruger du det i din dagligdag som leder eller som direktør? Jamen, jeg ved ikke, at man bruger den så meget. Vi er jo to vidt forskellige mennesker, ikke?
altså ham, der kan finde på at ødelægge alt muligt i forhold til at vinde og blive sur og sådan ting. Ja. Så er jeg jo mere velovervejet, når jeg er på job, ikke? Mm. Men jeg synes, altså, det jeg faktisk meget bruger meget, jeg bruger meget humor i min dagligdag på mine medarbejdere for eksempel, ikke? Ja. Der er jo ikke en dag her, vi ikke griner, eller har lidt sjovt, eller tager fis på hinanden, ikke? Ja. I sidste uge, der er jeg jo så barnlig, at så har vi skal have nogle billeder op på vores hjemmeside, og så er der en af medarbejderne, der ser lidt yngre ud. Så printer jeg jo 20 billeder ud og klister rundt på hele lageret derude, ikke? Altså, så jeg er jo ikke, så nogle af ting, der er jeg jo lidt atypisk leder nogle gange, ikke? Ja. Folk synes, jeg er sindssygt barnlig, ikke? Ja. Eller hælder sukker i deres kaffe, eller et eller andet åndssvagt, ikke? Ja. Men det gør det, fordi at vi skal jo have noget grin hver dag. Mm. Udover at vi skal tjene nogle penge, så skal vi skal også have noget sjov, ikke? Ja. Så nogle gange, når jeg laver de der numre, så giver jeg jo skyld til nogle af de andre, så er det mig, der har lavet dem, ikke? Ja. Så det går meget op i, ikke? Ja. At vi har en god... Jeg havde engang en rigtig møgleder, da jeg var elektriker i nogle dage, og der tænkte jeg bare, han var et dumt svin hver dag. Så tænkte jeg, hvis han en dag fik lov til at bestemme noget som helst, så skulle vi tjene nogle penge, men vi skulle også gøre det på den fede måde. Vi skulle have 8 gode timer hver dag, hvor vi kunne godt grine samtidig med, at vi tjente penge, ikke? Ja. Så det har faktisk været mit formål. Ja. Så vi skal tjene nogle penge, men vi skal have 8 gode timer hver dag. Jeg vil hellere tjene mindre, og så kommer vi hen på en fed måde som et hold. Det vil jeg hellere. Ja. End og vi bare fuldstændig og har en kedelig dagligdag. Der vil jeg hellere tjene mindre, og så vi gør det på en sjov måde. Ja. Det vil jeg hellere. Mm. Også at se folk. Altså, vi er jo team her. Vi er jo fodboldhold her, ikke? Altså, ja. Så spiller vi frisbee ude på lageret, ikke? Altså, folk tænker, vi er åndssvage, ikke? Ja, fordi jeg så, da jeg gik ind af døren på lageret, så står der årets bordtennisspiller og årets frisbeespiller, og på vej ud på lageret, så joker lige med en af dine sælgere, og kalder ham for den næstbedste sælger eller et eller andet. Ja. Altså, så allerede der kunne jeg jo mærke den her. Ja, det er fantastisk. Ja. Og det er jo det, der er fedt. Det er jo også det, der kommer atypisk måske. Der er jo ikke nogen af mine folk, der har budgetter for eksempel. Nej. Lad mig høre om det. Jamen det er fordi, at jeg har det lidt sådan med inden for den her branche her, kan man sige. Det er jo alle... Altså, jeg kører jo en helt anden virksomhed. Hvis du tager nogle af mine konkurrenter, hver fredag møder de ind, så skal de lave alt muligt med, og hvem besøger du næste uge? Hvad tror du, du omsætter for i næste uge? Alle de ting. Ja. Der siger jeg, de skal ikke bruge tid på hos mig. Du skal ud og lære folk at kende. Du skal ud og skabe nogle relationer. Ja. Selv bliver lavet på relationer. Du skal ikke presse folk til at handle med. Du skal ud og lægge visitkort og sige, hej, jeg er her, et eller andet. Så der er ikke nogen hos mig, der skal sidde og lave alle mulige rapporter hos mig. Så da Jørgen starter her, for eksempel, bare som et godt eksempel, han var her jo flere år uden at solge ret meget, så siger Jørgen, han vil se sine tal. Så siger, du får ikke lov til at se dine tal. Vi har en aftale om, at du skal ud og besøge nogle kunder, og du skal gøre det i ro og mag. Det her, det er relationer. Mm. Og nu er han den næstbedste sælger. Nej. Han er den bedste, vi har jo, kan man sige. Ja. Men det er jo fordi, at man ikke render rundt der og skal hele tiden prakke noget på nogle mennesker i forhold til et salg. Han har ro på bagsmækken, han kan gå ud og sælge stille og roligt, fordi hans leder ikke presser ham hele tiden til at sige hver måned, hov, kom nu, kom nu, kom nu. Så det tror jeg er det rigtige salg. Ja. Jeg vil også sige, at nogle banker, eller nogle mennesker, de ryster op på hovedet af mig, når de siger, har du ikke budgetter? Ja. Nej, men du kan vække mig om natten, tro mig, så jeg ved, hvordan virksomheden går. Ja. Men jeg har ikke punket andet muligt. Der er også nogle firmaer, så skal du sætte den her dybedut for de her penge. Jeg skulle da ligeglad, om vi har solgt til vores kostpris, hvis de køber alt det andet. Mm. Så mange gange, så har jeg en helt anden tilgang til tingene, hvor jeg måske meget, meget atypisk som leder. Ikke? Ja. Og har succes. Det er der nogen til at sige. Du får ikke meget til at sige det. Nej. Det er hvor var du? Du er fra Jylland, eller hvad? Nej, min mors familie er fra Jylland. Ja, det er, du spiller sådan et halvt her. Ja. Salg, det er jo for nogle mennesker, som arbejder i den verden, noget, der bare fylder dag og nat, og måske ligger man vågen om natten, fordi man ikke kan farme det ned, for jeg har bare været mega god til at sælge, og så er der de der dage, hvor hold det op. Jeg synes ikke, der sker noget. Og den her måde, som I gør det på her, synes jeg lyder fantastisk. Hvad nu, hvis der er en sælger, der lytter med, eller en salgschef, og siger, at her der er vi dels provisionslønnet og noget fastlønnet, og vi er simpelthen afhængige af, at vi skal have solgt noget. Hvad kan der være en udfordring i det med, jamen, fremhæver du eksempel her med relationssalg og langsigtet. Hvad hvis man er afhængig af, at skal have noget salg på den korte bane? Ja. Hvad kan man gøre der? Jeg tror i hvert fald, man kan sige, at det bedste er jo at give ham ro, ham der skal sælge, kan man sige. Ikke? Mm. Fordi at, jeg har aldrig troet på det der revolversalg der. Nej. Det her, og det er også det, jeg siger, jeg er faktisk ansat en ny sælger, der starter her 1. marts. Og for mig er det her, det er ikke over natten, det kommer til at ske. Det er langt sejt træk.
man skal gøre med sådan nogle sælgere, fordi vi skal opbygge nogle relationer. Ja. Så, og det er også derfor, at det der med budgetter og ikke sove om natten og sådan ting. Jeg har bare en anden filosofi, også fordi jeg selv har kørt ude, og jeg har selv mærket på egen krop, hvor hårdt det kan være at tage et dørhåndtag, du ikke tør at gå ind af, fordi du har fået sælgerskræk. Eller. Ja. Så jeg tror, det er vigtigt, at man selv har... Jeg har jo altid sagt, faktisk det er meget sjovt, i forhold til at være indkøber. Jeg har sagt, den bedste indkøber, du kan være, det er en, der er ved at sælge selv. Ja. For når du står der med hatten i hånden og skal sælge noget til en, der sidder og kan vælge at vrage, hvad du skal, og hvad du skal for dine indkøber. Hvis nu har selv at prøve at være ude i marken igen, til at se sig selv i forhold til, hvad relation man har i forhold til... Ja. Jeg synes, det er ret vigtigt, at jeg tror, den bedste indkøber vil også være en, der har prøvet at have hatten i hånden selv og skulle ud og sælge. Også i forhold til at være fair. Men for at komme tilbage til det der... Altså, det er jo klart, at det der kviksat, det tror jeg, altså det der quickfix, det tror jeg ikke på i forhold til at kunne sælge. Jeg tror, at altså, du er nødt til at have en langsigtet investering, hvis du skal have en mand ind for at sælge nogle produkter for dig. Ja. Og jeg tror, det dårligste, du kan gøre, det er at begynde at nive ham for meget og sige, nu skal du huske at gøre. Mm. For så bliver det så en eller anden form for en stress. Og når du sidder i en bil selv og skal sælge, og du kører hjem fra Lolland i regnvejr, og har ikke fået nogen aftaler i hus, så er der ikke meget værd. Så mange sælger, altså sælger er jo det bedste job, du kan have i hele verden, hvis det går godt. Mm. Hvis det går dårligt, så er det ikke særlig sjovt, fordi du sidder meget alene i en bil. Ja. Og når man selv har prøvet de ting, så tror jeg også, at man har en helt anden bevæggrund for, og hvordan du vil ansætte, og hvordan du har tænkt dig at gøre med den enkelte medarbejder. Ja. Så det er jo godt det her, at man har prøvet de forskellige roller i en virksomhed. Jeg tror bare generelt set, det er jo også bare, at det er det, der hele tiden afspejler mig som leder. Jeg har jo aldrig taget lederkursus. Nej. Men jeg prøver hele tiden at spejle mig i selv, hvad er det, jeg synes, der er fair, hvis det var mig selv, der står i situationen. Mm. Og alle de ting, jeg går og afspejler, det kan også være inden for sportens verden. Jeg har gået og afspejlet mig også i træner, hvordan har de ageret, og så jeg har jo spejlet mig i nogle forskellige ting, så sådan skal jeg i hvert fald ikke være, eller et eller andet. Ja. Så jeg spejler mig, og jeg lærer rigtig meget af alle mulige mennesker, om du så er lærermand, eller du er salgschef, eller læge, eller direktør, jeg er ligeglad, men man lærer bare meget af at møde en masse mennesker, og få nogle relationer, og få nogle gode snakke. Mm. Der lærer du virkelig meget, også i forhold til, hvordan du sådan gerne vil agere selv. Ikke? Ja. Men jeg har ikke noget mindset i, hvordan jeg skal være leder. Det du ser, det du får. Ja. Så mange gange, hvis vi har en snak, så ved du lige nøjagtigt, hvor du har mig henne. Der er ikke lagt skjul på noget, hvis vi snakker om det. Men du har også min fulde opbakning. Mm. Men jeg har ikke noget sådan, jeg har aldrig taget lederkursus for selv. Og det, vi har arbejdet rigtig meget med talenter og noget, der hedder talenttest. Og det, der kendetegner en, eller for nogen rigtig god leder, det er, at jeg er her i nuet. Og det, som du siger, det er sådan her, som jeg er. Og jeg synes, som... Hvis jeg er medarbejder, jeg synes, det er enormt befriende, også nogle gange belastende, men enormt befriende, fordi jeg ved, hvor jeg har min leder. Ja. Fordi så kan jeg meget bedre navigere og finde ud af, han er jo sådan der, men jeg kan godt prøve, men sandsynligvis så går det ikke, og så, han lytter alligevel til mig. Hvilket jeg synes er en enorm kvalitet at være tydelig i sit lederskab. Og der er to ord, som jeg forbinder dig med, det er i hvert fald ansvarlighed og ordentlighed. Kan du ikke prøve at sætte ord på for lytterne, hvad ligger det der ordentlighed for dig, om du er enig med mig, at det er noget, du er optaget af? Jamen, jeg vil sige i hvert fald, min ordentlighed er jo, uanset om det er en kunde, det er at behandle andre, som man gerne selv behandles. Mm. Jeg kunne ikke finde på, og det er også det, jeg siger i forhold til, at vi skal have en god dagligdag. Altså, det betyder meget for mig, at den der ordentlighed, at det skal være i orden. Mm. Vores service skal være i orden. Alle andre kan købe de samme produkter andre steder, men vi skal være det bedre. Vi skal have en god service. Om folk køber for 100 kroner eller for 100.000, samme behandling. Jeg går meget op i det, som ordentlighed, det er jo, at vi behandler hinanden ordentligt, kan man sige. Ikke? Mm. Og folk skal have en god dagligdag. Det ligger meget, meget på sinde, kan man sige. Det synes jeg er en ordentlighed i forhold til. Og de ting, jeg siger, og de ting, det står jeg også på mål for. Så der er ikke nogen, der ikke ved, hvor de har mig henne, heller ikke som leder. Nej. Men jeg vil også sige, at jeg blander mig ikke i noget. Altså, tager du vores værksted derovre? Altså, jeg har jo spillet derovre en gang imellem. Men når folk kommer over til mig og småtuder, så siger jeg, prøv at høre, der er to mand derovre, som jeg overruler ikke nogen heller, ikke? Så når jeg giver et ansvar ud, så får folk også lov til at styre det ansvar, ikke? Mm. Så hvis du kommer og siger, at nu står du for lageret, så går jeg ikke ud og blander mig i lageret. Nej. Så er det ham, der har ansvaret for det lager. Så kan vi tage en diskussion, hvordan det skal se ud, eller have en sparring. Men når jeg uddelegerer noget, så lader også folk agere inden for det område, som jeg har uddelegeret. Jeg går ikke og blander mig. Nej.
Hvordan gør I det hos jer i forhold til det her? Fordi mennesker er jo forskellige, og medarbejdere er forskellige. Netop nu siger, jamen, giv mig det her ansvarsområde, ja. Og jeg løber stærkt, og jeg klarer det. Mm. Og lad være med at komme og forstyrre mig. Så kan det være en anden person, som har samme ansvarsområde, og sige, ej, jeg kan godt lide, at du kommer forbi et par gange om ugen, eller en gang om ugen, og lige giver mig et klap på skulderen og spørger, hvordan går det? Hvor bevidst er du omkring den rolle? Her der skal jeg komme og støtte, og her de skal bare have lov at løbe selv med opgaven. Jamen, det er jo noget at gøre med, om man er menneskekender, ikke? Kan man sige. Og det er jo det, der er ret vigtigt, kan man sige. Det er jo, for eksempel nu er jeg jo meget herovre, hvor du er på Knudbro Allé. Der er nogle ting, jeg måske ikke opdager så meget over på værkstedet, kan man sige. Men jeg kan jo godt mærke blandt mine medarbejdere, hvem der har behov for hvad. Ja. Så det synes jeg faktisk, jeg er ret skarp til at lure. Altså, hvem der har behov for det ene, hvem der har behov for det andet. Ja. Men der er også nogle ting, jeg har mistet på det. Der er nogen, der måske synes, jeg skulle holde dem op på nogle flere ting, end jeg egentlig har gjort. Som måske gerne vil have noget mere, et mere regelsæt, eller jeg skulle spørge mere ind til nogle ting. Mm. Og måske lige pludselig skulle jeg være en person, jeg ikke plejede at være, eller spørge ind til alle deres sager, så går jeg ikke bestille andet, vel? Men så er der også nogle ting, hvor jeg tænker, puha, det har sgu svært ved at opfylde i forhold til. Ja. Altså, du tager... Jeg går meget op i det med at have noget frihed under ansvar. Ja. Men det kræver også, at medarbejderne inden for de knivsæg der, fordi nogen... Du vil altid møde nogen på en arbejdsplads, og jo større de er, der vil udnytte det. Mm. Så lige vil tale mere end de andre, eller lige vil snyde lidt mere end de andre, fordi det kan vi godt gøre over for mester eller andet. Ikke? Ja. Og der er vi ret unikke her, at ligesom folk, de her rammer, vi har lavet, der holder folk sig inden for dem. Mm. Fordi du også gerne være, ikke fordi du skal være vel med dine medarbejdere, men du vil gerne være ret tæt på dine medarbejdere, men du må heller ikke komme over, så det bliver udnyttet. Så det er sådan en svær balancegang nogle gange, man er med at gøre. Ikke? Ja. Ja, vi snakker om inden den her knivsæk og bevæge sig på ja, den. Ja, og vi er sindssygt gode til det her. Det er fantastisk. Fantastiske medarbejdere. Og det falder jo tilbage på dig, fordi du sætter rammen. Måske. Mm. Ja. Og kære lytter, altså mit mål, og det må Martin ikke høre, det er, at jeg skal have ham til at indrømme, at han synes faktisk, at han er pissegod. Det er jo det, han gør i sportens verden. Så vi er på vej her, men nu har han så hørt det, så det kan være, at han bare fuldstændig strider imod. Men fordi der er jo en ting det her med, at du er menneskekender, hvad jeg siger, hvad jeg synes, du er. Ja. Og du kan tage temperaturen sikkert også, når du kommer ind i et rum og siger, der er en derovre, der har det godt, og der er en, der har det lidt skidt. Men det er også noget fysisk, I har gjort, fordi den rammer, I har her på den her matrikel. Fordi, kan du ikke fortælle dem, fordi jeg var oppe ovenpå og sagde, du skal lige rundt og se, da jeg kom og besøgte dig. Hvad har I oppe ovenpå? Eller kan du ikke lige... Og det er faktisk pisse stolt af, fordi der vil jeg godt lige sige, godt. Men vi har jo lavet fitnesslokale, ja. Hvor vi går op og træner. Vi er efter hinanden, ikke? Men vi træner mandag, onsdag og fredag. Mm. Og så går vi op der, medarbejderen kommer over klokken 4, og så træner vi, og vi griner, og vi griner, og vi griner, og vi har det simpelthen så sjovt. Ja. Og så har vi jo, så det har vi jo lavet med løbebånd og hele programmet. Vi har alt deroppe, og håndvægter, vi har det hele. Og der går vi op klokken 16, dem der nu kommer, og vi har også noget jumpingudstyr, hvor vi har der kommer en instruktør en gang om måneden cirka, og laver sådan nogle ting. Ja. Så alle sådan ting, synes jeg er vigtigt. Det er, at vi bare går op og skraldgriner det op, og vi tager så meget fisk på hinanden deroppe. Ja. Så det er jo bare det der med, at det er det, at jeg synes jo, at det man laver en masse ting sammen, det gør også, at man får en fællesskabsfølelse. Yes. Så når vi går ud og spiller paddeltennis, eller vi går ud og spiser efter noget jump, eller hvad vi nu render og laver, vi er også til bankospil før jul, ikke? Ja. Det vil jeg gerne synes, det var skide sjovt, men det var ligegyldigt, det var kedeligt. Men så var vi måske 30-40 mennesker afsted til bankospil, ikke? Så, ja. Men alt det her gør jo bare, at du gerne vil løbe efter meter, tror jeg, for din marker engang med dem. Ligesom lidt med en badminton-holdkamp. Nu starter vi badminton igen, men det der med, at du er du, jeg går lige det med, at vi er team. Ja. At det kan godt være, at Jørgen og mig, eller vi andre selv er godt, eller nu selv er godt, men vi skal da hen sammen. Det er jo ikke noget, at vi selv er godt, og lærer man pakker forkert. Altså hele kæden skal jo hænge sammen på en eller anden måde. Mm. Så det der team, synes jeg, den der teamspirit, den synes jeg er fantastisk. Og det var i hvert fald det der undersøgelse, som viser, at og det er det, du siger, jamen i salgsmæssigt, så er det relationssalg. Ja. Og det er jo det samme på arbejdspladsen. Jamen dem, jeg har en relation til, som du sagde det selv, jeg gentager bare, hvad du siger. Ja. Dem, jeg har en god relation til, dem, jeg kender mere til, end bare du lager manden, dem løber jeg gerne ekstra meter for, når det er. Ja. Mm. Så det er jo genialt. Og det foregår uden for arbejdstiden, når I laver fysisk træning og de her ting. Ja. Mm. Klokken 16 normalt, ikke? Lige før om fredag. Fordi fredagen dør mange gange over 12, ikke? Så kan vi godt gå op klokken 2 eller andet. Ikke? Ja. Og selvom folk ikke har fri, går vi op alligevel. Ja. Det er jo også det, der er det. Jeg går ikke en skid op i arbejdstider, og nu ved jeg godt, lyder sådan lidt, men det gør jeg ikke. Mm. Fordi hvis tingene spiller, så er jeg ligeglad, om du arbejder, eller du ligger på stranden på Bellevue, men når kunderne ringer, og bliver taget nogle telefoner, eller du handler nede i Netto, det går jeg ikke så meget op i. Nej. Men bare det, vi bliver serviceret, og det spiller, når folk så får en oplevelse af, at de bliver serviceret i firmaet, kan man sige. Ikke? Mm.
Så ja. Mange af de ting, der var mange gange, hvis lærermand først har fik klokken 3, og vi går op klokken 2, så går vi op klokken 2. Ja. Skal han til tante eller noget andet? Jeg har ikke noget timeur, jeg går og skriver ned i. Vi tager lidt og giver lidt. Ja. Det synes jeg er bare en bedre måde at lede på. Mm. Det er stærkt. Så i nogle perioder, for eksempel med min bogholder, så kan hun give en ordentlig skal op til et årsregnskab, og så andre tider, hvor hun tager mere fri. Og ja. Hvad? Jeg ved ikke, om det er plus eller minus, og jeg går ikke op i det. Nej. Det spiller, og det er ja. Det vigtigste. Ja. Hvordan rent praktisk i forhold til at holde medarbejderudviklingssamtaler, MU-samtaler, og hvor struktureret er det, og hvordan gør I det her? Der er pivringen. Det er fordi, det er jeg. Det er fordi, jeg har jo spurgt ud til folk, og så siger de, at vi gider ikke holde nogen samtaler med dig. Så de gider ikke holde samtaler med mig. Nej. Fordi de siger, at vi tager det, når der er noget. Så nogle gange har jeg jo skrevet råd til folk, at vi skal have den der MU-samtale, og nu håber jeg ikke nogen, der fra staten, der hører det nogle gange. Man skal jo holde det. Ja, ja. Men så skrev jeg rundt til folk og siger, at vi skal have en MU-samtaler. Så fik jeg bare en ordentlig sviner tilbage på mig. De gad fandme ikke at tale med mig. Mm. Så det er også det i kvæg med, som vi snakker om før nogle gange. Jeg går ikke hjem uden, hvis der har været noget, eller et eller andet, der rører sig, eller skal vi til højre eller venstre, så tager vi det. Altså, jeg går ikke hjem med de ting der, uden at vi har fået vendt det. Ja. Så vi tager mange ting i opløbet. Er der nogle frustrationer, så går jeg ned bagved, og så tager vi den, mens den er varm. Vi går ikke at koge med den for længe, fordi vi skal have den ud af verden, vi skal have den ud af systemet. Ja. Så man kan sige, der er nogle ting, jeg er sindssygt dårlig til, som det der med at få lavet sådan nogle ting. Omvendt så vil jeg gerne have løst det i dagligdag. Vi har mange snakke. Vi er jo meget tæt med hinanden. Ja. Så mange af snakke bliver taget i opløbet, tror jeg. Og kan vi godt kalde det for MU-samtaler? Det kan man godt kalde det, måske. Jo. Det tænker jeg. Ja. Og det er jo tit det der med, at det kan du også se de gange, hvor jeg har været medarbejderroller og også lederroller, jamen når vi har de der løbende dialoger, ja. Og jeg så stiller et spørgsmål, siger, skal vi også lige tage en større samtale omkring, hvordan det går? Så, nej, for det har vi jo afstemt løbende. Vi snakkede om det i sidste uge. Og det er også derfor nogle gange, når folk spørger med ledere og sådan nogle ting, ikke? Mm. Jeg skal ikke sige, at jeg griner af det, for det lyder forkert, men nogle gange så, få nu kogt ledelsen ned på jorden. Mm. Man kan gå en tur i skoven, to mand, eller gå ud på gaden. Man kan gå en tur og få tale om mange ting. Altså, jeg behøver ikke at tage til Østrig en uge og på et lederkurs. Jeg ved godt, der er mange, der gør, og det er også fint nok. Men nogle gange kunne jeg godt tænke mig, at vi fik kogt det ned. Mm. Ned på gulvet med det, i øjenhøjde, og så fortalt om tingene. Men det er ikke alle, der har det nemt med det, det ved jeg godt. Mm. Du kan jo sige det, fordi jeg selv synes, det er måske nemmere for mig måske at tale om det. Men nogle gange få kogt tingene ned, så ikke det er så højgravende nogle gange. Ja. Hvad, hvis du nu, og det skal du, jeg vil bede dig om det. Ja. Hvis du, og det kan være en ung leder, og det kan være en mellemleder. Der er også forskel på at være mellemleder, eller leder, eller CEO ja. I toppen. Ja. Så nu putter vi bare alle ledere over en gang, fuldstændig urimeligt. Ja. Men til den leder, der lytter med her, hvilke tre gode råd vil du gerne give til en leder, der gerne vil være mentalt stærkere, eller en endnu bedre leder? Så du skal prøve at sætte ord på det. Og det er ikke højdragende, ved jeg i hvert fald. Nej, vi skal nej, ned det er i praksis. Men her. Dog, ja. Jeg tror, jeg er nødt til at kode det ned. For det første, og det med at behandle andre, som man gerne selv behandles. Og ja. Mærke efter. Når der kommer nogle folk ind, så prøv lige at tage dit hoved over på hans hoved. Og tænk, hvorfor er det, mand kommer og siger de ting, som man gør. Ja. Det tror jeg er ret vigtigt. Ja. Så få ned på samme niveau, som den person, der kommer med et eller andet. Og tage, selvom du synes, det er en ligegyldig problemstilling, så prøv at komme ned på det. Og så sige, vi er nødt til at mærke efter, hvorfor han kommer med de ting, som han kommer med. Selvom måske nogle gange som leder godt kan tænke, hold nu kæft, ikke? Men prøv virkelig at gøre sig umage med at forstå, hvad manden kommer med, kvinden kommer med. Ja. Det tror jeg er ret vigtigt. Mm. Ja. Og så tror jeg, at den der synlighed i ledelsen med, hvad man gerne vil afspejle, hvad er det for nogle ting, man gerne vil have, virksomheden skal vise ud af til, i forhold til, at ordentlighed, som du siger, når de ringer til firmaer her, de får en god behandling og sådan nogle ting. Også er at det bliver afspejlet i medarbejderne i hvert fald, at når de kommer herind i biksen, så har vi altså, selvom vi holder frokost, så tager vi stadig telefonen. Der er ikke nogen, der lukker ned med noget. Alle folk løfter i flok, kan man sige, med de her ting. Ja. Mm. Jeg synes, det er et svært spørgsmål. Det der. Men det synes jeg i hvert fald, at, men ordentlighed synes jeg, det er i hvert fald, at også medarbejderne ved, hvor de har derhenne. Ikke? Ja. Jeg har jo nogle medarbejdere, jeg har kørt i banken med, og jeg har lavet alt muligt. Jeg har også kørt til lægen sammen med dem og alt muligt andet. Jeg har nogen, der har fået antabuspiller her, fordi at den leder nu var, jeg gerne ville prøve at hjælpe den på vej. Ja. Så jeg har jo virkelig været hele rouletten rundt der i forhold til at vil hjælpe. Ikke? Jo. Fordi de kommer ind til mig, de har noget trykket, kommer ind til mig og siger, okay, jeg ved godt, nu er det blottet, jeg har det svært i mit liv, så ved jeg bare, at chefen hjælper. Mm. Så jeg går jo også længere måske,
end måske mange andre vil gøre. Ja. Jeg går hele vejen. Ja. Om så vi skal have ejendomsmægleren på til at sætte hans hus, eller ja. Vi skal til lægen, ja. Så går jeg med. Ja. Jeg har også været i banken med en. Ja. Så jeg går måske en ekstra mil for medarbejderne. Mm-hmm. Så den der ordentlighed, det er både i forhold til medarbejderne og de værdier, som du har fået med hjemmefra, sandsynligvis at sige, jamen, hvis der er nogen, der har det sværere end mig, ja. Eller svært, ja. Så hjælper du dem. Ja. Men også over for kunderne, at ja. Sige, at vi er der ja. For jer. Mm-hmm. Jeg har jo tit brændt mig meget på, det er, at jeg nogle gange også skulle hjælpe nogle mennesker. Det kunne også være bandetermæssigt, hvis jeg synes, de var på et forkert hold. Ikke? Mm. Så skulle jeg altid ligesom tage deres sag. Ikke? Ja. Og det var sådan, det har jeg lært meget, det har brændt mig rigtig meget på. Fordi så når medkommende blev konfronteret, og jeg har egentlig stået på mål for dem, så var det ikke så stort, vi skulle lade alene alligevel. Ikke? Men nej, så nogle gange har jeg også måske rodet mig ud af alt muligt, fordi jeg synes, det var uretfærdigt. Mm. Fordi den der retfærdighedsfølelse irriterer mig jo lidt. Ikke? Ja. Mm. Så jeg tror, det ligger dybt i mig, det der med, at man det skal gå retfærdigt til på en eller anden måde. Ja. Det skal gå ordentligt til. Ja. Så retfærdighed spiller også en stor rolle. Ja, det synes jeg. Mm. Og det er et svært spørgsmål, det her med tre gode råd til ja. Den leder, der gerne vil være mentalt stærk. Og jeg ved ikke, om vi ramte tre, men jeg synes, vi kom godt omkring at netop det her med at prøve lige at sætte dig i den anden sted. Ja. Jeg tror også som leder, at det er vigtigt, at man får brændt det af samme dag, hvis der er et eller andet. At du ikke går hjem med det. Vigtigt også, den ja. Tror jeg altså er ret vigtigt. Det kan jeg mærke på mig selv. Jeg har, det der, det går rumler i maven, det er sgu ikke behageligt, og man ikke sover godt, fordi man har en eller anden ting med en medarbejder. Mm. Altså, 10 ud af 10 gange, når du går hjem, er det sgu federe, at man lige har haft den snak der. Ja. Så det er i hvert fald for mig vigtigt, det er, at jeg får taget snakken den dag, eller ret hurtigt efter, at det er sket en eller anden episode. Ja. Mm. Fordi jeg er ikke, som du siger, mentalt stærk, men den vej rundt, der går det ondt på mig også, i forhold til, at jeg går og spekulere, ikke? Mm. Og det kan jeg bare mærke, det skal jeg ikke. Jeg har været nede en gang med fladen på et tidspunkt. Ja. Så den vej skal jeg ikke ud af. Nej. Det du lige har fortalt her, eller også den her med, at jamen, jeg kan ikke have det med hjem, og jeg skal have lukket den ned. Det synes jeg er kendetegn for en mental vinder. Ja. Altså en, der, jamen, vi tager den med det samme. Ja. Fordi jeg har søgt mange andre, og jeg har selv gjort det selv nogle gange, så har jeg ikke haft mod til at tage den og få den lukket ned med det samme. Og så har jeg virkelig været god til at tænke over den og ligge og gruble over den hele natten. Hvordan har du fundet frem til, at det virker rigtig, rigtig godt? Hvor du har sagt det lidt, men jeg kan mærke det. Men jeg tænker i hvert fald, det er noget, der kender sig en mental vinder. Tag den nu med det samme. Lad være med at gå og gruble. Det tror jeg er kommet gennem årene i forhold til, hvis jeg har haft det skidt og sådan ting. Altså, jeg er jo et følsomt menneske, så jeg tænker, at det er noget, jeg er kommet frem til i forhold til, hvis jeg har haft nogle perioder, hvor jeg ikke har været helt på toppen, og så måske gået ind til nogle forskellige ting. Hvorfor er det? Så er jeg måske gået, jeg tænker jo meget. Hvis jeg går ud og løber en tur, så kører den jo. Når jeg vågner om morgenen, så kører den på øverste etage. Ikke? Så jeg har altid der tænker meget over tingene, og jeg tænker også alt for meget. Så jeg i hvert fald nu skal finde ud af nogle redskaber for, i forhold til, at jeg kunne få et bedre liv med mig selv, i hvert fald med at sige, at nu får jeg lukket nogle ting ned. Ja. I hvert fald, det her må ikke støje, og hvad kan jeg gøre ved det her problem? Ikke? Så jeg har jo altid været en person, der har spekuleret meget, og måske også alt for meget. Mm. Så når jeg prøver at lukke nogle af de der lover ned og sige, at det her må ikke påvirke mig for meget, fordi så kan jeg mærke, at jeg får det skidt. Ja. Så er der noget livserfaring der at sige, at jeg har god erfaring med at få væk med den, så kan jeg fokusere på noget andet. Og det er jo ikke fedt. Det er jo ikke, fordi jeg kommer og siger, at samtalerne er nemme. Men alternativet er at gå og vinde med dem. Det er mere det. Altså, der er nogle samtaler, der ikke er særlig sjove, og det vil alle ledere jo opleve, at der er nogle ting, der gør ondt. Ja. Og så tage snakken. Ja. Men det med at vinde med dem, det er sjældent bedre. Mm. Så det er sådan nogle ting, jeg har fundet ud af i mit liv. Det er, hvordan får jeg det bedre sådan ja. For mig selv? Det er gode ord, Martin. Ja. Tak for dem. Vi skal lige tilbage i tiden. Ja. Vi skal tilbage til dit yngre jeg. Ja. Fordi hvis du nu skulle give dit yngre jeg et rigtig godt råd, hvordan vil det råd så lyde? Og hvilken alder har du på det tidspunkt, hvor du tænker, det giver mening? Ja. Jeg tror, nogle gange kan man sige, for mit eget velkommen, kunne jeg godt tænke mig, at jeg ikke spekulerer så meget. Mm. Jeg skal nok løse så mange ting. Der er rigtig mange ting, der aldrig er blevet til noget. Jo. Det tror jeg vil nok. Og så vil jeg sige, jeg synes, tingene går for stærkt nogle gange også med de unge mennesker i dag. Tag nu og nyd det. Vi bliver over 100 år, ikke? Altså det der med, at altså, du skal køre dig ud af og fuldt skrald, slap nu af.
vi når det hele. Så kan jeg nu stoppe mig selv, det er nogle af de ting. Jeg var også pisse træt på et tidspunkt i mine unge år, og jeg hele tiden blev målt og varet, hvor fanden jeg kiggede hen. Ja. Det kan jeg godt mærke i dag. Ja. Så jeg vil sige, hvis det var nu, jeg skulle sige noget til det, så vil jeg sige, at tage ud og rejse, eller om du først kommer i gang med din uddannelse, når du er 25, jamen prøv at vi bliver 100. Altså mine børn har aldrig har noget pres for mig nogensinde, og de blev tandlæger, eller de blev skraldemand. For mig var det vigtigt, at de blev glade og lykkelige. Ja. Men der var ikke noget, altså de har også gået flere år og sådan nuller lidt med nogle forskellige ting, og så har de rejst jorden rundt, eller Mikkel har lavet musik, eller spillet badminton eller alt muligt andet, men jeg har aldrig haft det der med, nu skal I i gang. Men man kan mærke, at omgivelserne tænker, hvornår fanden kommer I i gang? Ja. Men det har aldrig været noget, jeg har tænkt. Nej. Fordi, og det kunne jeg godt tænke mig nogle gange, at vi havde lidt mere ro på, også mig selv, dengang. Ja. At man lige, og det der sådan, med de her spekulationer, som aldrig blev til noget alligevel, ikke? Du bruger en masse krudt på de her spekulationer der. Kommer til at tænke på det, du siger, at tidligere, jeg synes ikke, det er et godt udtryk, men at jeg tror, at udtrykket fjummer over, har det ikke været op at vende? Ja. Hvor jeg synes, at det, du siger, det er, jamen, find ud af, hvad du vil, ja. Og ingen stress. Og jeg kan jo også, nu så mest i badmintonverden, jeg kan hive en række eksempler op, fordi jeg har arbejdet med dem, der har været de bedste i landet, hvor jeg siger, jeg skal kaste mig over det her badminton, og så har der været nogen, hov, du skal lige huske at have en uddannelse med ved siden af, og hvad nu? Og der kan vi to godt komme med en række eksempler og sige, det er vist gået meget godt for dem her, selvom de ikke har en uddannelse. Og så er det kommet til senere hen. Ja. Det synes jeg er et godt råd. Men hvorfor ikke give det et skud? Ja. Hvis du har en drøm, så giv det et skud. Ja. Og der er så mange, men mange har så travlt med, at du ikke er i gang med noget, ikke? Og det er det, altså, så hvis jeg skulle, jeg kunne bare huske på et tidspunkt nogle gange, så, altså, jeg synes hele tiden nogle gange, det var også inden for badmintonsport, nogle gange man blev hele tiden målt og varet, hvor man var, og til sidst blev man også lidt træt af det nogle gange, at du altid blev målt og varet, hvor nogle gange, altså også med de unge i dag, slap nu af for helvede, altså, om vi starter som 25-årige med at læse, og inden for familie, alt muligt, kom der ud. Ja. Vi ved jo alle sammen godt, at vores børn i dag højst sandsynligt bliver ret gamle. Ikke? Hvad er det, vi skal nå? Hvorfor er vi så travlt? Ja. Du var ikke mig til at gå og sige til mine børn, at nu skal du sammen også i gang eller eller andet. Altså, nej. Så den har jeg stadig i mig. Ja. Og min største prioritet, det er, at de bliver glade og har det fedeste liv. Og ikke. Og det er også, jeg siger i forhold til med min virksomhed. Jeg vil gerne give noget videre, og det er alle beslutninger, jeg tager, det er jo for at gøre noget godt videre til dem. Mm. Så ikke man har de her bekymringer. Jeg kunne godt tænke mig, at du vil altid have bekymringer, men men nogle gange de der, jeg selv har gået med, det vil jeg fandme gerne have været foruden. Ja. Og nogle gange vil vi også gerne se, om jeg kunne gøre, så mine børn ikke skal have dem. Men vi er alt for travlt med de unge nogle gange, synes jeg jo. De skal være på vej i en eller anden retning. Ja. Så det kunne jeg godt tænke mig. Det er et rigtig godt råd, som vi giver videre. Ja. Mm-hmm. Hvis vi nu springer frem i tiden, og nu er du en ung mand på 53. Ja. Nej, 52. 52, et eller andet sted der. Ja. Who's counting? Ja. Hvis du nu skulle give dit ældre jeg et godt råd, hvordan vil det lyde, og hvilken alder har du, hvor du tænker, der skal jeg lige huske det her råd? Åh, det er svært. Det, der er svært, synes jeg, når vi taler om sådan nogle ting, det ved du også godt selv, det er, at man er ikke ret gammel op i sit eget hoved. Enig, ja. Altså, jeg er jo ikke særlig gammel. Nej. Bare spørge mine medarbejdere. Ja. Men det er jeg jo ikke i dag heller ikke. Jeg ved godt, at min krop er jo lagt, og så er der knæ og skulder. Så nogle gange er det bare svært nogle gange. Men jeg vil sige, nu min far er jo i Thailand, men min mor og far er i Thailand lige nu i 6 uger. Ikke? Sådan ting, ikke? Og nyde livet noget mere. Få slappet af. Altså, nu kan jeg bare sige, at mit barnebarn er snart et år gammel, ikke? Ja. Jeg har lige fået hende. Ja. Så tiden går bare stærkt. Så jeg vil sige, at hvis jeg kunne give noget til de ældre der, så skal de sgu bare nyde livet og tage et glas vin og en smøg, hvis de har lyst til det, og nyde livet. Ja. Det tror jeg nok, det er. Altså, stop i tide. Måske også at få nyt det. Altså ikke med at ryge, men at stoppe med arbejde, eller hvad? Ja. Nej, i stedet er også med at ryge, hvis de kan. Ja. Men jeg tror bare, det der med nogle gange, det kan jeg også se, når jeg taler med min far. Han er jo stadig ikke på arbejde herude stadigvæk, jo, så han er ude at rejse. Ja. Han også siger, Martin, fra 40 til 50, det gik stærkt. Fra 50 til 60, gik endnu stærkere. Så jeg kan jo se, hvor stærkt det går. Ikke? Ja. De der år, de årtier flyver bare hurtigere og hurtigere vælter, vi bliver. Ikke? Det er jo skræmmende. Ikke? Ja. Så jeg vil sige, at jeg synes, at de ældre, de skal bare nyde den max og gøre det nøjagtigt, de har lyst til. Ja. Og jeg sidder overfor en livsnyder. Ja, det gør du i hvert fald. Og det er vigtigt. Ja, det gør du. Ja. Fantastisk. Hvis jeg nu ikke er leder, hvis jeg nu ikke er så god til at nyde, ja, du har jo egentlig lidt givet nogle gode råd her med at nyde livet og lade være med at have så travlt.
Men hvis der sidder nogen, jeg skal have mit første job, eller nu har jeg altså lige haft stress, jeg er på vej tilbage, eller jeg synes godt nok, der ligger meget på min tallerken rent opgavemæssigt. Så nogen, der gerne vil være mentalt stærkere generelt, kunne du give tre gode råd? Altså jeg vil sige, det var for mit eget vedkommende, også fordi jeg selv i 2006-2007 stykker, der havde jeg sgu ikke særlig godt, fordi vi havde en turbulent tid med virksomheden, hvor vi var ved at lukke og sådan noget. Men jeg tror, at du kommer også mange gange stærkere ud, hvis du har en anden periode, hvor du har angst eller stress eller hvad du har, så lærer du dig selv sindssygt godt at kende. Ja. Jeg lærte for eksempel motion og andre ting, var jo ret vigtige for mig, fandt jeg ud af også, ikke? Ja. Men det er jo klart, hvis tallerkenen er fuld, allerede når man kommer på arbejde, det er jo svært som mig at sige, men der skal man måske være mere åben over for sin leder og fortælle, hvad man har det i hvert fald, kan man sige, ikke? Ja. Men jeg tror, man er nødt til at finde ind til, hvad der gør en godt selv. Og for mig var det jo motion, eller sport, eller kammerater, eller kammeratskab. Mm. Det er jo det, der giver mig familie, alle de ting her. Ja. Så man skal i hvert fald kigge på sig selv og sige, for det første er du kommet ud på den anden side, måske. Men du er også blevet klogere på dig selv. Og så er du nødt til at være åben om de ting, som ikke er, som de skal være. Mm. Det tror jeg er ret vigtigt. Ja. At være kommunikere åben om også de svagheder, man nu har. Ja. Så er det klart, så er det også vigtigt, at du har en leder, der kan lytte til dem. Og tage affære på dem, det er jo klart. Ja. Så hvis du har en leder, der ikke kan lytte, så har vi selvfølgelig et problem. Ikke? Men det er jo klart, at jeg tror, det er ret vigtigt i hvert fald, at man spiller med åbne kort, hvordan man har det. Ja. Så hvis der er noget, der dræner dig for energi, eller som du bøvler meget med, så vær åben omkring det. Ja. Og har du en leder i nærheden, ingen tilfældig leder, din leder i nærheden, ja. Så tag fat i vedkommende. Mm. Ja. Altså jeg tror bare nogle gange, at vi må godt være lidt sårbare, tror jeg. Så det der med nogle gange, at vi skal være alt muligt. Altså, og nogen har en anden facade af muligt. Jeg synes, jeg græder sgu tit. Mm. Altså, så jeg synes, at hvorfor skal vi hele tiden have de der roller, vi har nogle gange? Jeg synes, det er vigtigt, at vi er åbne, og du kan også bedre tage problemet ind, hvis det endelig er, at du ved, hvad det er for et problem, personen kommer med. Du kan jo ikke altid læse af den andens tanker, vel? Nej. Så jeg synes, det der med at være lidt åben, det tror jeg bare, jeg tror, det er vejen frem at fortælle, hvordan man egentlig har det. Mm. Så kan, hvis du har den rigtige leder, siger igen, så kan de også tage affære eller gøre nogle ting og sige, nu er jeg kommet tilbage, men helt på letten, den er stadig fuld, da jeg tog derfra. Ja. Jamen så falder du ned i den faldgruppe igen måske på et tidspunkt. Ikke? Ja. Så jeg tror, det er vigtigt, at man viser, hvem man er, og man er sårbar med de ting. Mm. Og turde være sårbar. Og turde være sårbar, ja. Mm. Ja. Og så hørte du også sige det her, jamen gør noget, der gør dig glad, hvor du siger, motionen. I de tilfælde gør det glade, og så hører også noget med jamen, kammeraterne, og det er også det, forskning viser, at ensomhed er et begreb, der fylder meget op i tiden hos nogen, hvor jeg siger, at der er forsket rigtig meget i, at hvis man er mentalt sund, eller man bliver mere mentalt sund, netop motionen, kommer ud i naturen, men også det her med at engagere sig socialt, og det kan være på arbejdspladsen, og det er jo det, I gør netop, at sige, vi er også sammen uden for arbejdstiden. Ja. Eller i frivilligheden, hvor du også har været frivillig leder, eller gjort nogle ting. Eller, altså jeg ser jo meget frem til mine golfrunder. Jeg har jo golfrunder hver weekend, helt året rundt. Ja. Kom ud i den friske luft, jeg ved godt, så går man, du går alligevel 10-12 km og går og slår til en kugle. Ikke? Ja. Men du får vendt en masse ting med, nu går jeg for en mest med mine kammerater, så du får vendt en masse ting i dagligdagen også. Det kan være stort som småt. Ikke? Ja. Så den vej rundt får jeg jo også luftet ud op på øverste etage. Ikke? Ja. Det tror jeg er vigtigt. Du bliver nødt til lige at dele den her gode historie med, at hvis man slår nogen, hvad skal man så huske at sige til dem, inden hvis man er på golfbanen? Hvad tænker du? Det var vores ven, du havde været ude og gå golf med, og så hvad var det, han gjorde noget med sin bold? Nej, det var mine børn, der gik en, hvor de sagde, at han tidede bolden op, så sagde han god tur til bolden. Ikke? Det synes jeg var faktisk meget god en, den der. Ikke? Jeg gik og grinede, så det var det mærkeligt at stå og sige. Ja. Så hver gang jeg skulle slå til en god tur. Så han god tur til bolden. Ja, det gør jeg så ikke. Nej. Men jeg fik egentlig et godt billede, det der med, at man skal behandle altså ordentlighed. Ja, men det er det. Så, men det var faktisk et meget sjovt eksempel, det der. Ja. Ja. Martin, nu har du sagt, at du er sådan et eftertænkt som menneske, og jeg har også beskrevet som empatisk menneske, og har også haft perioder, hvor at i nullerne, der hvor at du skulle passe bedre på dig selv, eller i hvert fald var udfordret lidt. Hvad skal der til for, hvis du sådan vil dele med os andre, for at du oftere kommer op og har den der mental vinderadfærd, eller være et endnu bedre menneske? Er der nogle ting, som du har opmærksomhed på de dage, hvor når du lægger hovedet på puden, siger, det vil jeg gerne gøre bedre i morgen? Ja, det, der er jo dårligt der. De tanker tænker jeg ikke rigtigt. Nej. Med i morgen og sådan nogle ting.
Så det var nu sover vi. Jamen, tak for fordi, i dag. Så. Jamen, det er jo, det er, jeg er jo et sjovt menneske også med virksomheden. Hvor er du om 5 år? Jeg ved det faktisk ikke. Altså, så der er nogle ting, jeg ikke rigtig... Men jeg kan fortælle dig, at når jeg vågner om morgenen, eller går i seng om aftenen, så glæder jeg mig til at komme på job dagen efter. Ja. Og det er jo faktisk ret vildt i forhold til, den her branche er jeg blevet plantet ind i. Jeg har jo ikke haft ønske. Jeg har aldrig haft en direktørhat. Jeg har jo aldrig ønsket at komme ind i den her branche, fordi det var tilfældighed, at komme ind i min fars firma. Så jeg har aldrig haft den her tanke, eller som min visitkort, der står ikke engang direktør på. Min mail står ikke, du kan ikke se direktør nogen steder. Så jeg har aldrig haft den her drøm eller noget rigtigt. Nej. Det er noget mærkeligt noget. Så når mange andre folk spørger, hvor er du hen i morgen? Mm. Ja, jeg er oppe på min matrikel. Også, altså, ja. Så jeg har ikke det der, den lange strategi frem. Og det er det, der mange gange er lidt mærkeligt ved mig, når folk spørger mig, hvad drømmer du om? Mm. Ved jeg fandme ikke. Nej. Altså, forstår mig ret. Så jeg har ikke de store tanker med de ting. Men jeg glæder mig til at komme på arbejde om morgenen. Mm. Jeg glæder mig at være sammen med mine kollegaer. Ja. Men jeg har ikke noget sådan et overordnet langt mål ud i fremtiden, hvad vej vi skal. Altså, så nogle gange folk, de tænker, jeg er sådan lidt atypisk ikke, med nogle af tingene, men det er jo sådan, den tanke har jeg ikke andet. Mm. God til at være i nuet. Det synes jeg. Ja. Og jeg glæder mig til at komme på arbejde om morgenen. Ja. Og kan mobbe nogen herude eller andet. Ikke? Ja. Nej, men det er bare det. Så nogle gange, så jeg har ikke det der lange tunnelsyn, har jeg ikke rigtig med hvor skal virksomheden hen? Hvor er vi om 5 år? Er vi solgt til nogle tyskere? Eller hvad sker? Mm. Jeg er slet ikke der. Nej. For mig er det en familievirksomhed nu, og drengene er blevet medejere og er her og alt muligt andet. For mig og min far er her stadigvæk. Mm. Jeg har ikke noget langsigtet. Men det er jo klart, at nu vi har en sindssygt sund virksomhed, vi har tjent rigtig mange penge gennem mange år og er et godt sted. Ja. Men det er ikke sådan, jeg har de der store tanker, heller ikke om mig selv faktisk. Nej. Det er ikke sådan at få krummet noget. Og jeg ser og kigger på en glad mand, ja, der er i sin bedste alder. Ej, det er jeg ked af. Nå! Jeg er fandme ked af, at jeg er 53, snart 53. Nå, indeni er du jo stadigvæk bare 25. Ja, men det går for stærkt. Mm. Ja. Så vi skal huske at nyde det, ja, når vi er. Vi skal til at runde af. Ja. Fordi vi skal ud og spille frisbee. Nå, det var jeg. Du er ikke med. Det er jeg skal se, hvordan jeg kan kvalificere mig til. Jeg vil godt lige sige en ting. Det der med det her bordtennis, det er faktisk snyd. Det er snyd? Ja, fordi en af mine medarbejdere, han lavede en høj bold, og så kunne han slå den ned på den anden, så røg den anden ud af turneringen. Så den skal faktisk stræde sig ind. Så der kom lige det der sportslige, ja. Jeg vil bare vinde for en. Ja, det er det. Martin, hvis du nu kunne invitere en ind i Mentalvinderstudiet til en snak. Ja. Hvem synes du, det har jeg tænkt over. Ja. Men, og nu bliver man nok set, det var noget mærkeligt noget, så tror jeg, at vi vil tage min morfar hej. Ja. Fordi, ja, hvad fanden var det? Jeg tror, 8 år, da han døde, og sådan noget, og min far sagde, at det var det bedste menneske, jeg nogensinde har mødt min far. Det var en svigerfar. Ja. Og jeg nåede aldrig rigtig lært ham igen. Nej. Så det at have en snak med din morfar kunne være rigtig, rigtig interessant. Ja, og så skal man også ind over Obama og alt muligt andet, men jeg synes bare, at det der, det var sådan lidt... Jeg har altid hørt min far sige, at min svigerfar var den bedste menneske, han nogensinde har mødt. Ja. Og min far havde en svær barndom. Ikke? Så tænker jeg, ham vil jeg godt lære det bedre at kende. Ja. Det er fantastisk. Jeg kommer til at tænke på en anden episode, hvor at en af mine gæster, hvor vi også snakkede omkring netop det her med morfaren, som bare var et indsigtsfuldt menneske, eller et fantastisk menneske. Ja. Så vi har bare mødt nogle mennesker på vores vej, som vi, og i dit tilfælde vil du gerne have lært ham bedre at kende. Jamen, jeg mødte ham, altså, jeg kan huske, at jeg raflede med ham og sådan ting. Vi spillede Yachty, og han var ligeglad jo. Vi spillede om 25 og 10 øre, og han tog bare pengene fra os. Han var ligeglad, når vi spillede. Ja. Og jeg var stadig en dårlig taver og rødhåret, ikke? Men, ja. men det der med, at man får at vide meget senere i livet, når man snakker med sin... Jeg har jo rigtig mange gode snakker med min far om alt muligt i livet, og hvad han har oplevet i hans barndom. Men når man hører, at han er det bedste menneske, jeg nogensinde har mødt, så ærger mig da en lille smule lidt om ikke, og man kan høre lidt om ham, ikke? Ja. Tænker jeg. Ja. Ja. Super. Ellers kunne man godt have sagt en anden en, men når man nu tænker, jeg synes det er ret spændende. Min farfar har også været inde over, fordi han var jo modstandsmand under krigen. Ja. Hørte nogle historier fra ham. Ja. Så det er nogle af dem, jeg godt kunne tænke mig at have talt lidt mere med. Ja. Men jeg er jo ikke oppe i det helt store, hvor jeg tænker, okay, vi skal have Lise Nørgaard hen, eller Obama eller nogle andre. Men selvfølgelig kunne det være fedt at have nogle snakke, men jeg er tilbage. Hvis du spørger mig, så tænker jeg bare, jeg har tit hørt min far sige det der. Mm. Det kunne faktisk være meget fedt. Ja. At høre, hvad det var for en menneske, som jeg kun kan huske en lille smule af. Ja. Fedt. Den der vil være der. Alle? Mm. Det er så godt.
Er der noget, Martin, som vi ikke er kommet omkring ved, som du har en afsluttende bemærkning her, som vi lige skal have med, inden vi sender lytterne videre ud på deres dejlige dag? Jeg vil sige en ting, og det synes jeg er ret vigtigt, at sporten til verden synes jeg er vigtig. Mm-hmm. Det bør ikke være eliteplan. Det der sammenhold, at du har nogen, du skal møde op sammen med. Du skal komme. Du lærer også at komme til tiden, faktisk. Du lærer mange ting, men du lærer det der med, at du har et sammenhold, om du går til spejder eller dans. Den her fællesskabsfølelse, den tror jeg virkelig er vigtig, når du kommer videre frem i livet og får et job. Det er sgu ikke altid karakteren, der gør. Det er jo også det menneske, der er med i et sammenhæng. Du skal samarbejde med nogle mennesker, og du er vant til at være sammen med andre. Så uanset om det er elitesport, eller det er for hyggen, eller hvad det er, jeg synes sporten, eller spejder for den sags skyld, det der med, at man har noget sammen, det er en god ballast. Mange af mine venner er jo nogen, jeg har haft hele livet, også fra badmintonverden, kan man sige. Så jeg synes, at den der sportsverden, eller ja, spejderverden, hvad nu kan være, et eller andet, den der fællesskabsfølelse, den tror jeg er ret vigtig, at du tager med i livet, i forhold til empati. Sørg for, at der er plads til alle, man er rummelig, og nogle er lidt skæve, og nogle er noget andet. Det har vi alle sammen prøvet at spille på hold med. Ja. Men du rummer en masse mennesker, det tror jeg er ret vigtigt i videre livet. Ja. Om det er så på højt plan, eller det er på motionsplan, eller hvad det er, det er skidegyldigt. Det har givet mig alt. Det er så godt et sted at slutte den her episode. Martin, tak for, at du er med og inspirerer lytterne og mig. Du tager den. Det er godt arbejde. Og dig, kære lytter, hvis du har været i godt selskab med Martin, og jeg, så i næste uge er der en ny gæst, du kan lytte til, og tag nu lige og del den her episode, hvis du har nogle lederkollegaer, eller bare nogen, der er glade for livet, eller måske nogen, du synes, de løber lidt for stærkt, så bed dem om at lytte til Martin her. Tak fordi du lytter med, og hvis du ikke allerede følger den her podcast, så er det bare klik på follow-knappen, hvor den nu end sidder hen på dit device, så du kan være med næste gang, der kommer en ny episode. Tak for i dag. Tak til denne episodes samarbejdspartner, Yonex, Yonex Scandinavia. Yonex er min foretrukne leverandør af sportsudstyr til Ketchersport. Besøg Yonex Scandinavia på Instagram eller Facebook. Her får du historier om verdensklasseatleterne og nye produkter, som kan hjælpe dig til at få endnu bedre præstationer.